Hej og hjertelig velkommen her i Aalborg Citykirke. Jeg hedder Christoffer Vibæk. Og jeg hedder Maria Lundær. Kunne du godt tænke dig at få mere information om vores kirke, kan du gå ind på vores hjemmeside aalborgcitykirke.dk og tilmelde dig vores infomail. Derudover kan du også gå ind på Facebook under Aalborg Citykirke og like os. Og her i kirken der prioriterer vi det store fællesskab, som vi er en del af nu, men vi prioriterer også det mindre fællesskab, nemlig grupperne på en 10-12 stykker, som deler liv og tro. Så har du lyst til at komme i en gruppe, så skriv det på responskortet. Derudover så har vi medlemsoptagelse og dåb den 15. juni, så hvis det er noget for dig, så husk at sætte kryds i kalenderen. På fredag er Grande rykket ned i Betania til tværkirkelig aften med lovsang og bøn. Det er Ung Kirke Lovsang, som kommer til at stå for lovsangen. Og derudover så bliver det bare en fantastisk aften, hvor vi kan få lov til at være sammen med alle generationer i alle de kirker, som er rundt om i byen. Så kom og prioriter det. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Og husk at få tilmeldt dig kirkecamp ude i vores foyer. Det er for alle aldre. Det er børn, unge, teens, gamle, ældre, endnu ældre. Det er for alle. Alle generationer. Alle er velkomne. Så gå ud i foyeren og find mailadressen og tilmeld dig. Kan du godt lide at bo i campingvogn og i telt? Så er sommercamp lige noget for dig. Det skal du også huske at tilmelde dig til. Det er noget, vi ser frem til som kirke, og vi venter på hele året for at komme ned på. Så kom og vær med i det. Det er rigtig fedt, og det er noget, vi som kirke tager ned og deltager i sammen. Det har været super værd, det har været dejligt, og det er masser af volleyballspil og godt fællesskab. Og børnene var klart de bedste, siger Silas, så det kan jeg kun give ham ret i. Super, fed weekend. Jeg synes faktisk, det har været den bedste camp, jeg har været med på. Kirkelejr. Kirkecamp. Nogensinde, det har godt sagt. Jeg ved ikke, det har bare været helt specielt sammenhold og godt vejr og de voksne spiller volleyball mod børnene, og det har bare været så hyggeligt. Og selvfølgelig også Guds ord, ingen tvivl om det, men sådan socialt, der synes jeg, det har været den bedste menighedslejr, jeg nogensinde har været på. This endless life.